Hej YouTube, velkommen til den første unboxing. Vi skal unboxe noget Monster energidrik, som jeg har fået fra USA. Er jeg en, der kender, der sender den til mig, der hedder Michael. Han bor i Chicago, så han sender den til mig. Så nu tror jeg har været spændt. Så det er hvor det jeg skal have unboxet det her. De skulle egentlig have været kommet på torsdags i sidste uge, men kom de ikke, desværre. Og jeg har monstertrøjen på, så we're ready for unboxing. Og jo, så har jeg sådan en ting, mine nye coverbilleder til YouTube. Energy Drink for Less og Monster Energy Review. Så jeg har fået lavet coverbilleder nu. Hvor kan kigge med? Ja, så skal vi lige sådan noget her. Det var det, der var udenfor. Hvad for noget? Det var da svært. Sådan der. Anden side. Sådan der. Så er jeg åbnet det her. Nå, her. Så skal jeg bare lige skrue op her. Yep. Det gør lige sådan her. Ja. Sådan der. Jeg kan se, den er fyldt op med den her. Her er de. Det er bare træls af den her. Lad os få lige tungen op. Jeg har det her. Kæft, der er mange her. Det er en 4-pack. Shit. Okay, lad os lige se her. Det er iskoldt, dejligt. Så lige den her væk. Okay. Her. Så jeg tror, det er Java, Mean Bean og Monster Mix og import-serien. På jeg grisekanden. Monster Mix, den er utrolig svært fat i. Det eneste, der er kun i Canada. Så den er utrolig sjældent. Det er næsten umuligt at finde. Så jeg kun fundet i Canada. Monster Energy Mix. Hvor stor er den nu? Jo. 24 ounces, 710 ml. Monster Mixed. Så, og Java Mean Bean. Kan vi prøve at skrive det her shit her væk. Og så har vi en Porsche. De er bare beautiful. Se. Import med top. Og det er fuldstændig det samme på den her. Det er import light med top. Så den kan vi stille her. Så kan I nok se mere. Next package. Ja. Shit. Det er Java, nej Rehab, Orange og Vanilla Light Java, M80 og Irish Blend. Så er det lige her. Så nu har jeg hele Rehab-serien. Det var den her, jeg manglede. Den med 4% juice. Så det var det egentlig. Og Vanilla Light Java. Top. Og M80. Den kan købes i Europa. Det er den amerikanske udgave af Ripper. Så that's beautiful. Kom så. Kræfter på plastikblå. Se. M80 hedder den amerikansk. Så Irish Blend. Afsæt. Irish Blend. Så den her. Ja, respekt. Der var de Hitman logo shot og Cola Blend. Og det fik jeg en pakke med M-smøg. Fedt nok. Nej.
Der var lige en side af sønnet. Konablind. Og måske en shot Hitman. Og så en tak gratis M&M's. Det er altid dejligt. Så nu kan jeg lige vise jer den eneste en her. M80. Man kan se her med top og så Hitman, Shot, Lobo, lige se plastik og Java, Konablind. I kan få mere at vide om, når jeg tester den. Og så har jeg hele Rehab-serien. Rehab, skal I se den orange top der. Og så Irish Blend, den grønne Java. I kan se toppen her. Og det er træls, der er de der prismærker på, når man sender posten. Pissigt, eller det udlært. Og så The Big One, Monster Mixed. 750 ml. Den er flot. Og så Vanilla Light Java, hvor der står low call på og med top. Og så min bin med top. Og så import den ørn på der, skal I se. Og det skal siges, det her det er en almindelig størrelse monster, så den er højere. Og I kan se toppen her. Vi har skruet der på en bønne også. Og det er fuldstændig det samme med light her. Det samme funktion der. Så jeg kan lige prøve at stille dem op. Kan I lige se ugens fangst. Så lige på lige gigget. Kæft, jeg har bare glædet mig så meget. Det er bare til 14 dage for i fragte det pisse irriterende. Sådan her. Så der. I kan se light, import, min bin Java, vanilla light Java, import grøn og Irish Blend, det lille shooter, Hitman og mixed og M80 og den orange Rehab og så Java, Konablind. Og så lige selvfølgelig der imens. Ja, det var den første unboxing på min kanal, og vi ses.